det er det så. Smell. Yeah. And you see that one here? During the night, the baboon, they stop to pee. Ja, der er et helt træ fyldt med bavianer. Ja, nu kan jeg godt se dem. Ja, det er der. Og du kan se tydeligt se striberne på rumpen af den. Jeg tænker, hvad er det for nogle? De står og spiser eller sådan noget. Du får nok lov at løbe som lag, hvis jeg til. You can see that elephant, they have one tusk. Oh ja. Yeah. Er der noget? Den elefant der, den mangler en stødtand. Den står tættet på. Some is in nature. Ja, den har kun én, det kan jeg også se. You see the big elephant coming from the bush up there? Oh ja. And they're drinking water. Jeg ved ikke, fordi noget, der ligesom kommer. Hvad hed den? Gråhovedet kingfisher. Nå, det er også en kingfisher. Nu kom der en mere, Der er eller? godt nok meget forskel i størrelse på dem. Nå, der sidder en mere bag. Hvor det er vandbøffel der. Se, den kommer. Og gnuer der, ikke? Og så vandbøffler der. Sindssygt. Ja. Og der er også flere elefanter derovre. Der er også en lille elefant. Der er også elefant over bag busken der. Ja. Der er nogle godter. Nej, hold op. Hold da op. No, Jacob. Hold da op. Wow. Giraf. Den ser lidt lodden ud, kan den? Hvad siger du? Den ser lidt lodden ud. Det er ham der. Den står og pænt og kigger på os. Jeg tænker. Og smiler til vores. You see, that's the milk. It's a lump. But normally, even if they lost the family, the male elephant, they can find them. Because they're smelling from the dung, and also they can smell from the trees. Stedet, når lige har valgt sig at sætte sig. Og den anden bavianer. Det er kun det miljømenneske.